Han er skrevet. Hvad? Der er sgu ikke noget bedre, når man selv er single, og så er der en af ens venner, der bliver single, ikke? Man kan næsten ikke skjule, hvor glad man er. Det er sådan, der er hun gået. Nej. Altså, tror du, du tog billederne? Det er fordi, jeg købte jo den der iPhone 6 på afbetaling, så jeg har bare ikke haft nogen penge. Så du bare holdt op med at tage billeder? Ja, jeg havde ikke råd til pillerne. Jeg tænker sgu meget på solidariteten. Er det sorte penge? Det er ikke særlig mange penge. Gud, jeg har altid troet, at du havde sådan en kæmpe landmandspik. Du har jo en helt almindelig lille pik. Lille mand på Zulu. Premiere 30. marts.